Jeg har fået med, som jeg sagde, fra starten af oktober, og på dags dato, så er jeg bare trukket mig tilbage og holdt med at fodre. Jeg kan sige, at vi havde noget dyr, de blev syge. Det står for eksempel lige her, en ko, hun var midt i laktation, som står med mere som 40 grader i feber, 41,5 grader feber i sidste uge. Jeg havde tre af de tilfælde, så vi var hurtige med at reagere og behandle med noget penicillin, så vi kunne undgå, at hun blev mere syg af det. Så har vi haft 2 tilfælde, siden vi startede, som det fik rigtig stor mavekrampe. De blev simpelthen bare pustet op i vommen. Vi har haft dyrlyd søndag aften og behandlet den ko, men den ko kunne vi desværre ikke redde. Hun døde næste dag.